Så kommer historien altså. Kan I huske tiden, dengang vi havde? Hvad er det, der er russisk? Ja, ja. Altså, det var da også en speciel tid. Ja. John Bjerregaard, han det var John. Vi kunne da ikke huske, jo, det var John Bjerregaard, der havde det. Laver hun sådan noget? Ja, det fik jeg ikke lave. Okay. Hvad var den sammen med? Så den, ja, men den hænger lige ned. Ja. Fordi det er jo, da jeg startede med dig, der var det badminton, jeg mødte mig. Det er rigtigt. For 3 år. Ja. Så kom jeg ind i bestyrelsen i badminton, og så var det håndbold, du var. Ja. Håndboldformand i lang tid. Ja. Og så blev du så kasserer og se her penge. Ja. Og så jubilæum. Ja. Bare sådan lige. Nej, det er jo flot leg. Ikke på papir. Ja, men det er fint. Så kan du holde på nogle af de der regninger, så de ikke bliver væk. Ja. Jeg vil gerne sige tak til jer alle sammen, fordi at I er kommet her i dag, og synes, at det har været, kunne være fornøjeligt at komme ned og se på sådan en gammel mand. Så vil jeg gerne sige tak til FU, fordi I var stadige, og vi har fået holdt det her. Og så vil jeg gerne sige, at ja, en stor tak til søster. Det var meget pænt, det du sagde. Og Torben. Ja, vi to har jo fulgt sad gennem tykt og tyndt i mange år, på både det ene og det andet led. Og det skal du også have mange tak for. Til jer alle sammen. Det er jo blevet en rigtig god dag, og det ender jo med, at jeg bliver meget glad ved det. Og det ender jo også med, at FU nu må hjem og finde ud af, hvor de skaffer de penge. Det har jo været 50 år, hvor man tænker, hvor er tiden blevet af? Hvis man så begynder at tænke på, hvad der er sket i den periode, jamen så er det nok gået godt. Da jeg startede her i 67 og kom med i bestyrelsen, det første, der skete, det var i 68, og det har jeg lige vist de unge damer, der sidder derovre, at der er billeder fra dengang, vi blev amtsmester i 68 og drog videre afsted ud i verden. Og ja, så var jeg så heldig, at der kom et par unge damer her, hvor jeg kunne kende den ene og den anden, måtte jeg sige, hvem er du? Og det fik jeg så at vide, og det var nemlig Sus og Mette. Og det viser sig jo, at dem har jeg trænet håndbold engang, det viste jeg til også. Og det har vi jo så fået snakket lidt om. Det var gode tider dengang, og det er jo rigtigt, som Torben sagde, jamen, altså hvis vi skulle have sådan en juleafslutning, så var jeg nødt til at gøre det, som Torben sagde, for hvem skulle jeg gøre det? Ellers så blev der ikke noget for børnene, og det skulle det altså være. Det har været rigtig spændende. Jeg vil sige, årene som håndboldformand har været de bedste år. Det var der var langt den største kendskab til. Jamen, det er jo rigtigt, som det blev sagt, jeg kendte alle. Jeg kendte alle af navn, og jeg gik ikke forbi nogen anden, at vi fik en snak. Jeg har siddet rundt op ved mange af jer, i jeres køkkener eller i jeres stuer. Men det var hyggeligt, rigtig hyggeligt. Og lige sådan har jeg siddet ved Torben og Annelise, søster og Ole, mange gange, hvor vi har snakket. Jeg vil også sige, at det har også været sjovt de sidste mange år, hvor jeg har været udkasseret. Jeg mener så også, at vi kan være den forening bekendt, vi har. Og det er jo jer, der er årsag til, at vi kan være en bekendt. Det er jo ikke mig. Jeg samler bare nogle tråde. Altså jeg mener jo, at den struktur, vi har den fordel, at gymnastik har ikke en måde, de aflønner deres instruktører på, fodbold en anden, håndbold en tredje, og så videre. For der er masser af mulighed for, at man skal gøre noget sådan noget.
Men der er kun én måde, hvis det skal være rigtigt. Og derfor vil jeg gerne sige jer alle sammen rigtig mange tak for gaver. Jeg har ikke fået kigget på det endnu, men det får jeg gjort ved lejlighed. Vi skal hjælpe dig. Det tror jeg ikke, du er den rigtige til. Undskyld, Alice. Tak fordi I kom. Jeg er meget glad ved, at man vil lave det her arrangement. Rigtig mange tak. Jeg skal sige, at der er fortsat noget på bordet, og der er kaffe, og der er ualmindelig velsmagende kage herovre, som jeg kan stærkt anbefale. Og så vi fortsætter. Vi har masser af tid nu, så fortsat god eftermiddag, og også fra min side, tak fordi I kom til Tris jubilæumsreception for Leo. Tak skal I have.